alle sammen. Birk her. Jeg vil bare gerne lige sige til jer, jeg tror jeg dropper hjemmefra. Altså, jeg har ikke rigtig haft nogen idéer til at lave den, og ja, den er blevet en smule kedelig, og ja. I hvert fald, jeg tror jeg bare dropper den. Men til gengæld tror jeg vil lave en ny film. Jeg har i hvert fald en god idé. Jeg skriver dem bare ned på en god idé. De kommer ligesom på vej, og så leger jeg dem. Så kan man filme dem, fordi jeg ikke har til lyst. Nå, men det skal vi ikke spekulere over. Jeg tror i hvert fald, jeg dropper hjemmefra den. Ja, jeg tror altså, jeg sletter den. Den er bare overhovedet ikke blevet særlig god. Den er bare sådan, du ved. Ja, den er okay god og sådan. Men når vi taler om det, jeg kan vel vise jer en af dem, som var hovedpersonerne. Lillesøster. Jeg tror lige til det her. Lillesøster, kommer du ikke lige herind? Nå, hun er åbenbart ikke i dag, så ja. Det var så ærgerligt. Jeg vil virkelig gerne lidt have talt om hende. Altså, ja, jeg tror, jeg dropper den. Store søster, ved hvad? Vi dropper ikke hjemløs. Eller gør vi? Ved det ikke. Jeg håber i hvert fald ikke, han dropper den. Det er min yndlings. Jeg er stjerne. Jeg har ikke lyst til at opgive at være stjerne. Selvom den er blevet en smule kedelig. Jeg tror faktisk ikke. Lille søster, nu skrider du ud fra mit kamera. Jeg sagde, at du måtte komme ind. Det var min lille søster. Åndssvagt pin. Nå. Skriv en kommentar ned i kommentarfeltet, men ellers så, ja. Jeg tror, jeg dropper hjemmefra. Skriv ned i en kommentar, hvis I ikke gider have, jeg dropper hjemmefra, eller bare gør det. Helst, vær sød og skriv en kommentar. Så. Hej.